Så var videoen sammen. Jeg kan altså ikke se, hvor meget der skal gøres rent her. Det ser så meget clean ud i hvert fald. Der ligger på skruer. Jeg ser nu heller ikke meget, der skal gøres rent. Ja, den er rimelig flytteklar. Jeg tjekker lige skabene her. Få det ind i. Og stangen skal nok lige hæves op, det er nok det. Okay, jeg behøver ikke 2 stænger og for, så en af dem skal nok lige pølles ned. Men det kan du se, den har ikke fået taget den med. Det er en anden meget. Ja. Det må man lige snakke med dem om mandag. Nå, der er allerede gået plads til en opvaskemaskine, eller hvad? Sådan der ikke er skab. Så nej, jeg kan sgu heller ikke se, hvad de mener, der skal gøres rent. Altså, der er lidt snus der, men det kan jeg sgu bare tage med en kost. Og bordet kan jeg tage med en klud. Og hvorfor skal der en ny bordplade på? Ja. Det ved jeg heller ikke. Er det fordi ovnen skal gøres rent? Det er en anden måde. Det er et helt andet køleskab, fordi jeg har sådan en håndtag her. Nå. Papir ind i køleskabet, det var den. Og det er også andre fryser. Det ser da meget dybere ud, end den jeg har. Så nej, jeg skulle heller ikke se, hvad problemet det er.